for meget i detaljer, så for din underholdning der, hvor det gætter med, så det var fint. Du får 7 af mig. Og din mad, det var sådan, det var også okay, så der får du 6. Fordi kokkejcocktail og sådan noget, det skulle man aldrig sådan helt lavt, men heller ikke helt højt. Det er fint, men din dessert var fantastisk. Og dit værtskab, du er altid dejlig, Camilla, så du får, du skal nok, der må du godt få 7,5, 8. Du får 8 af mig, fordi... Jo, jeg synes sådan set, din generelle indsats, den var under middelmåde. Nej, for sjov. Altså, din mad, det var sgu godt. Det indrømmer jeg gerne. Så der får du sgu en stærk 6. Det var værtskab, der vil jeg sige, det er lidt blandede følelser. Jeg synes, jeg har fået lidt for mange blå mærker, men yderst gennemsnitligt godt. Så der får du også en stærk 6. Og værtskab, jeg synes, det har været pisse hyggeligt. Det har været pisse sjovt, så der får du en 8. Yes. Så vil jeg nok sige 7, fordi jeg er sådan lidt kreds. Men det ved jeg ikke. Jo, 7. Og underholdning, det var pisse sjovt. Så det må jo være 10, synes jeg næsten. Det var rigtig godt. Og værtskab, det er nok også sådan 7 eller sådan noget. Er det ikke meget godt? Så, ja. Yeah. Mad? 9. Fordi jeg vil sige, at pastaen var måske lidt klistret sammen, og er måske lidt sat. Men ellers så er det fantastisk. Måske 9,5. Det kan vi også se. Underholdningen var skide sjov. 10. Hvad er der mere? Værtskab. Ja. Jeg vil gerne have at vide lidt før, om jeg skulle sidde ned. Hvor jeg skulle sidde henne. Men det var okay. 10. Vi starter med mad. Og jeg synes, det var rigtig, rigtig godt, Camilla. Jeg synes måske, sovsen var en lille smule stærk, men desserten var super, super god. Så derfor får du 7. Og underholdning, det var jeg helt vild med. Jeg var ret god til det. Så derfor får du 10. Og værtskab, det var rigtig hyggeligt. Du var måske en lille smule stresset, så du får 8. Til maden vil jeg godt sige, at jeg kunne ikke lide rejer, så det var sådan lidt akavet at sidde og spise rejer med kniv. Men det smagte rigtig godt. Og hovedretten, den var rigtig mættende, og desserten var nok det bedste, så du får 8, for jeg får maden. Og som værtskab har du været sådan hele tiden omkring gæsterne, så der vil jeg nok give dig en 7 stjerner, fordi du er så sød. Og til underholdning, fordi mit hold vandt, så får det 10 stjerner, fordi der kom jeg rigtig op og røre os og sådan. Så det var bare fint.